Velkommen til. Hej. 19. december. Ja. Det er en mandag. Det er fandme mandag. Og det er faktisk en dag, der slutter på G. Ja. Så hvad skal vi drikke? Vi skal drikke noget, som det smager fuldstændig fantastisk. Det er en Thisted julebryg. Vi har 7,9% alkohol. Det her er ikke godt. Det kan noget. Skål. Skål. Og skål til jer derude. Okay. Du kan smadre af krydderierne fra julen af. En eller anden kraftig kardemomme, som kommer om bagved. Lille bitte smule kanel. Men det ligner jo en pilsner. Der ikke smager af pilsner overhovedet. Det er endnu en snyderpilsner. Betyder det så, at vi skal gøre noget ved det her? Du ved, den strider alle de rigtige steder. Jamen det gør den jo. Men strider den mere end julekvart, så det er jo det, der egentlig er spørgsmålet. Jeg kan sagtens give min mening til kende, og du må gerne høre den også. Det gør den. Okay. Jeg vil sige så vidt, at den der ekstra god jul, der står ude på adventspladsen derude, den skal skride helvede sted. Jamen, der er vi helt ret. Så laver vi en uofficiel fjerdeplads lige her ved sådan en nissefar. Og så beholder vi 17'eren herude. Og så rykker vi en lille bit smule på det glas, du ikke kan finde ud af at tømme. Og så den her Benno Love julekugle, der er her ved siden af. Med lidt ekstra glue på næsen. Og skål det. Og de her, og det er jo, det er jo mandag. Fuck. Så vi har en fed Santa. Ta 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 ta. Det er så langt. Det er så. Okay. Vi vurderer det efter scoops. Er det her den eneste? Ja. Okay. Hvad er der til ham så? Må jeg starte? Ja, du starter bare. En scoop. Acceptabelt scoop. Og hold lige øje med, om man synger. Om Josefine synger over. Okay, shit. Fat Santa. Fed Santa. Det var ikke Fat Santa. Du er en Fat Santa. Fed Santa. Fed Santa. Jeg kan blive sugt i noget. Sådan noget. Ja, sådan noget. Det er sgu. Fed Santa. Fed Santa. Nej. Fed Santa. Okay, gudsad. Du er simpelthen så ulækker i din mund. Det kan jeg ikke være. Nej, det smelter det lort. Men jeg tænker bare, at vi siger tak for mad, og tak for det der. Ja. Det var virkelig lækkert. Altså virkelig lækkert. Be careful out there.